Der var fester, farver og opvarmningsøvelser på programmet, da kronprinsesse Mary og hendes fire børn stillede til Royal Run Start i København, samtidig med at kronprins Frederik løb Royal Run i Aalborg. Startskuddet satte effektivt gang i løbefesten i København. Prins Christian var første kongelig over målstregen i en flot tid på 7 minutter og 35 sekunder. Godt gået af kronprinsparets 12-årige søn. Lidt efter kom prinsesse Isabella. Også hun kom ind i en fin tid. Kort efter blev det royale løbehold samlet. Alle kongelige fik fine medaljer, og det var lige sagen. Mary og børnene stillede op til holdbilledet med de flotte medaljer. Og så udtalte de kongelige løbere sig om, hvordan det var at løbe familie Royal Run. Det gik rigtig godt. Det var rigtig sjovt at løbe med hele familien, så vi var lidt splittet. Ja, og det var rigtig stor fornøjelse, en rigtig fin stemning, og rigtig i fars om. Så det var kunne være lidt bedre. Danmarks Royale Ugeblad.